afslutning, vi får noget og en rigtig god oplevelse. Good feel right there. Rundt om Lunden er skudt i gang. Lørdag den 13. juni blev der kørt cykelløb i og omkring Horsens. Løbet hed Grand Prix Horsensposten og er det første UCI-løb, der er afviklet i byen. Fra start ved Langmarksvej var der 20 hold af 6 ryttere til start. Blandt de 20 hold var de to danske favorithold, Team 3-4 Blue Water og Horsens teamet Cult Energy, som udelukkende stillede med danske ryttere til start. Løbet blev skudt i gang i silende regn, og det kunne også ses på feltet, hvor der var flere styrt allerede kort efter start. Ruten straks over 200 km i området fra Horsens til Skanderborg, videre til Brastrup, inden man returnerede til Horsens, hvor der blev kørt 3 omgange inde ved Langmarksvej og Karolinlundsbakken. Men efterhånden som løbet skred frem, stillede regnen stille og roligt af, og et udbrud på 7 ryttere stak hurtigt afsted over det bakkede landskab. Udbruderne havde på et tidspunkt 6 minutter ned til feltet. Da de nåede frem til den sidste Phoenix bakkesprint, var de jo ikke kun 1 minut foran feltet, og hullet blev hurtigt lukket derefter. Da feltet nåede tilbage til Horsens, var 9 rytter igen stukket af et nyt udbrud, heriblandt Cult Energies Rasmus Guldhammer, Trefors Mads Rabeck, som også var med i det første udbrud, samt Cola Quicks Alexander Kamp, som er tidligere Horsens rytter. Kommer de hernede, det bliver et samlet opløb. Det er et samlet opløb netop her ved målstregen, her hvor rytterne de træder 200-300 meter til målstregen. Hvem er først her i løbet? Det ser ud som om det er Cult Energy, eller hvem er det, der i øjeblikket er på vej her frem mod målet? Det ser ud her i øjeblikket, for det er Cult. Det blev en rigtig spændende afslutning, hvor den tidligere Horsens rytter Alexander Kamp fra Cola Quick overraskende sejrede foran Rasmus Guldhammer for Cult og Asbjørn Krav. GP Horsens Posten blev afviklet for første gang i byen. Det var også en yderst tilfreds løbsarrangør Søren Vi, som vi talte med i dagene efter løbet. Det gik rigtig godt i lørdags. Vi fik stor ros for ruten og måden, det var arrangeret på. Både vinderen Alexander Kamp og Troels Winter fra Cult Energy Pro Cycling var henne med mig efter løbet og sige, at det var simpelthen bare været et fedt cykelløb, og det var nok en af de hårdeste ruter, de nogensinde har kørt på i Danmark. Og det har været en helt vildt lang proces. Der er gået 1,5 år fra, vi tog beslutningen om, at det skulle være der, så indtil vi fyrte det hele af i lørdags. Så der har været rigtig meget arbejde inden, og især lige de sidste par uger op til. Vi havde i starten et ønske om at køre på en lidt mindre rundstrækning. Det ville UCI, den internationale cykelunion, ikke være med til. Så derfor valgte vi at gå ind og bruge den rute, vi har kendt tilbage fra det motionsløb, vi har kaldt rundt om Horsens. Fordi den kommer simpelthen op igennem alt det fantastiske cykelterræn, vi har nordvest for Horsens. Det med vinderne her, det var måske lidt overraskende. Ja, det var altså Alexander. Han er jo en fantastisk god cykelrytter, men vi havde nok sat næsen lidt op efter, at det skulle være en Kultrytter, der vandt. Men de fik kamp til stregen og måtte tage til takke med andenpladsen. Hvad kan det være, sådan en ung gut her kan stikke næsen frem i så et forholdsvis hårdt løb? Jamen, Alexander, han er på toppen lige nu, og vi kunne også se, at han dagen efter blev nummer 2 i Fyn rundt, så han er flyvende lige nu.